Som sagt, når vi ligger her og prøver, så det er fedt på bunden sammen. Og man kan sige sådan, Simon kan godt være ligesom på bunden. Så han skal prøve at have det på bunden. Så laver vi lukket på en strakt og en strakt. Og egentlig er det stadigvæk en gramme af princip, fordi vi damper os jo lige på Simon. Og selvom det også jo er en streng, det er udstændelse for nu. Vi går efter. Men det korte lange er, at hvis det korte, det gælder om at få den bukket, men det kan ikke nogen gange være godt. Man kan godt bukke, og så strejler man sted. Vær lidt forsigtig for strejlet, for godt kommer lidt pludseligt. Så vær lidt rolig ved jer. Men når det så er sagt, så gælder man bukken. Det er for at forfalde deres stemme, fordi den er jo ligesom. Men lige så meget med den bukket arm, strækker den væk. Ja. I skal arbejde med det. Det gør vi alligevel. Det er rigtig underholdende, hvis det bliver overvandet ud af det.